og velkommen. Velkommen og god mandag, god ny uge. Jeg er vågen kl. 8 i dag, og selvfølgelig så står jeg selvfølgelig bare op. Når jeg vågner, og før vækkeuret ringer, så står jeg op. Fordi så kan jeg bedre sove i nat. Men jeg var over og hente en pakke med hukommelseskort. Jeg har også lavet en video af. Da jeg kom hjem, så er der kommet et større hukommelseskort i det her kamera. Så nu kan jeg optage 2 timer og 20 minutter. 2,5 timer eller sådan noget. Så købte jeg altså sådan et Lego Explorer blad med igen. Sådan en ekstra blad, hvor der var sådan en helikopter. Den har jeg lige siddet og samlet på engelsk video. Jeg har en dansk video, jeg har samlet den på. Den står der, så nu har jeg gjort det på engelsk, men jeg har taget den fra hinanden igen. Fordi så har jeg fået nogle flere Lego-dele. Men det er en lidt dyr måde at gøre det på. At få Lego-dele på den måde. Men jeg bliver nødt til at gøre det nu, fordi jeg har jo ikke nogen penge. Jeg har købt 5'eren og sandbladet med Lego nu til 40 kroner stykket. Så har jeg 5 af ensartet sandbladet. Der er 2 hver her. Der ligger 4 der og 1 på bordet. Og jeg har købt det 100 kroner det der. Og så 5 af de der. 5 gange 40. Jamen det tog det 300 kroner. Så har jeg også købt Lidl. Jeg har været Lidl på gangen også. Men det er den kassekredit jeg har, hvor min shoppekredit, afdrag til min shoppekredit bliver trukket fra, så det må jeg faktisk slet ikke bruge penge på. Men jeg har gjort det alligevel, fordi der bliver trukket 100 kroner mindre om måneden, fordi jeg har kun det der pocketkamera. Jeg har betalt de 2 kameraer færdigt over 30 måneder. Nu skal jeg betale 40 gange 100 kroner. På det der pakke 2 kameraer, jeg har købt nyt job på kredit. Så der bliver trukket ca. 100 kroner mindre. Plus, jeg flytter betalingen for, når jeg betaler Netflix om et par dage der. Så flytter jeg min Netflix til min bankkonto. Nej, jeg flytter betalingen fra min Netflix-konto. Så den ikke bliver trukket på den der shop. Jeg skal også lige pusse næse. Så min video er lidt lange, fordi jeg skal altså en masse ting hele tiden hver dag. Jeg skal jo drikke, jeg pusse næse og toilet og så. Det er sådan, jeg går bare og optager video for sjov skyld. Altså hvis jeg klippede alt sådan noget ud her, jamen så kommer alt sådan noget her heller ikke med. Så det her video handler heller ikke kun om mig, der sidder og leger med det der Lego der. Det er også en lille video her fra mandag formiddag. Klokken er 10:10, eller 5 minutter over 10. Det er mandag den 14. Det er også bare en lille video fra i dag. Men for eksempel det kamera, normalt har jeg puttet mit kamera her. Så jeg filmer også sådan den vej, men jeg skal faktisk stille det mere op her, sådan lidt skråt. Jeg skal stå sådan lidt skråt her. Så jeg filmer den vej, for det, så kan jeg dreje. Jeg skal ikke sidde sådan her, man kan dreje mig lidt, så man kan se, hvad jeg har i mine hænder. Hvad jeg sidder og laver, i stedet for man, eller min ende. Hvis jeg bare sad sådan her, som jeg før, så vil min hånd dækker jeg jo alting, jeg sidder og laver på videoen. Så det man kan ikke lige optage det om igen. Men jeg har så fået en lille smule mere del her. Så man kan ikke rigtig bygge noget ud af det her. Men det der er mere end jeg havde. Altså på dage siden havde jeg ikke. Jeg startede først med det Lego i lørdags. Det startede lørdags med at bygge det her. Så byggede jeg sådan et Lego mand. Lørdag så byggede jeg julemand, tror jeg. Og så byggede jeg en helikopter. Nej, jeg tror det omvendt. Så byggede den der, så byggede jeg helikopteren på dansk. Og så byggede jeg julemanden. Og så vil jeg godt have med at lægge, så begyndte jeg at købe. Men det her forhjul, det er sådan lidt for lavt. Man kan også godt se, det kører ikke sådan rigtig rundt.
Det her forhjul, det skal lige en tand op. Der skal et eller andet lille dims på her. Så det vil jeg, tror jeg, gøre på min engelske video. Det var ikke det, jeg skulle sidde og lave nu. Det er så meget, men det er sådan det eneste Lego, jeg har nu her. Jeg har nogle hjul og sådan noget. Jeg kan ikke rigtig, hvad jeg skulle bygge af det her. Så man kommer også til at skulle have sådan nogle små forskellige æsker. Mindre æsker til sådan nogle små dipdutter. Altså det ikke helt bare bliver totalt blandet sammen. Så man har en æske med hjul for eksempel. Æske med hjul og juleting. Nogle juleting her. Man har en æske med sådan noget cannabis glas her. Æske med ting, og så æske efter type æske med sådan nogle typer der. Så er der nogle flade ting her. Så når man får flere, jamen, så skal man til at dele dem op i farver og sådan noget. Men det skal nok få delt dem op, på lad mig lige nu ligger det helt bare blandet her. Så jeg ved ikke, hvad jeg skulle kunne bygge. Men jeg så tænkte på det her Lego her, kunne jeg bruge. Jeg tænkte mig at lave sådan nogle gaveposer til Monko TV med Anders Sandblad. Så tænkte jeg, at så skal jeg trykke sådan nogle adresselabels, og det kan jeg selvfølgelig lave sådan nogle reklameskilte, de kan jo sidde her på. Altså nu har jeg ikke engang, en normal Lego-klods. En normal Lego-klods ser jo sådan ud. En normal Lego-klods er jo den størrelse her. Altså her på sådan en Lego-klods, der kan altså godt stå, der kan være sådan en lille label med Monko TV. Det kan være sådan et transparent, hvor der bare står Monko TV med rødt i meget småt, som man kan klistre på siden her. Og så kan jeg måske sætte en lille underskrift, men der er sådan lige lidt småt. Så det ville være bedre, hvis den var sådan en 2x2, to størrelser som her. To klodser som her. Altså hvor så sad der et Monko TV. Så er der en Monko TV der, og så har jeg plads til at skrive en underskrift nede under os. Eller hele dem. Det er sådan nogle ting, jeg må finde ud af, hvordan det skal være. Jeg har ikke rigtig noget. Nej, det vil ikke være mange del Lego. Altså det kunne selvfølgelig være omvendt. Jeg kan ikke gøre alting i en rum, også når jeg skal have det fra en anden her. Så. Nej, det kunne være, når man bruger til, så kunne man have en lille smule Lego i de der gaveposer, jeg har. Altså sådan en dims her, kan der jo stå, så er der lige pludselig plads til at stå. Og den skal nok være lidt bredere, men det vil finde ud af, hvor mange klodser og hvordan klodserne er. Men standardklods, det er jo sådan en her. Der er to brede her, jeg har bare ikke nogen jo. Jeg har ikke en eneste normal Lego-klods. Jeg skal også have en masse af sådan nogle firkantede de her, hvor der er dipdutter på. Nå, vi skal have en masse firkantede, der er dobbelt størrelse med de her. Fordi der er sådan en video, hvordan man laver sådan nogle solide byggeplader. Som de kalder MIL-system. Det er sådan nogle almindelige, de der grønne byggeplader der. Så bygger man den op med lag, og så putter man lag på sådan nogle her. Så får man sådan en meget solid plade, som er stiv. Så man kan skubbe sammen, og så skal man lave nogle plader med veje, så laver man sådan et modul. Når man bygger en by, så de der moduler, så kan man løfte, når man bygger et hus på de plader, så pladerne de er sådan stive, og man kan løfte dem op. Normalt er de der grønne byggeplader, det er sådan nogle, ja, de er sådan meget fleksible. Så går tingene i stykker, hvis man løfter sådan en op, jo. Så man skal lave sådan nogle stive plader, men hvor man lige køber 500 og sådan her, det ved jeg ikke, hvor man gør henne. Jeg tror, man gør det brugt. Jeg tror, man skal i specialbutikker, som handler med brugt Lego. Så kan man købe, man kan købe 500 og sådan noget her. Hvis man skal bruge 1000 og sådan noget her, så kan man gøre det. Kan man altså ikke gøre online. Så skal man til sådan nogle, der er sådan nogle butikker, der handler med, har de i hvert fald USA. Man må finde ud af, hvad der er sådan noget. Der er selvfølgelig blåvis. Man får fat i sådan en butik her i Europa, som sælger brugt Lego. Altså, sådan en del har jo nummer her. Altså, der er bare nummer med farver og sådan noget. Så
Så man kan bestille 500 sådan noget her, hvis man skal bruge det. Eller 100 hjul eller sådan noget. Eller man skal bruge 300 sådan noget her. Det er sådan nogle ting, man lige, hvor man får fat i det henne. Så, nej, det var selvfølgelig være billigere at købe det brugt. Alt muligt det at gøre, men jeg har så mange ting, jeg skal betale for, så jeg skal også spare et par 1000 kroner op, jo. Nej, det der skilt skal selvfølgelig ikke være sådan her. Det er bare noget, jeg har bygget her, for sjovskyld. Et eller andet halløj. Men jeg har jo ikke, jeg har ikke nogen klodser, så jeg kan ikke sådan rigtig bygge noget, hvad jeg skulle kunne bygge. Sådan skilt der, hvordan får man sådan skilt på højkant? Det kan man så heller ikke. Så, ja, så skal man bygge sådan der, så skal den stå. Man må finde ud af, hvad man kan. Og så her, så kunne der jo være, det er sådan nogle Marco TV etiketter, jeg vil bruge til min underskrift. Nå, jeg kan bygge sådan nogle små ting, og lægge ved Anders Sandblad. Det vil koste få kroner, i stedet for at lægge slik. Det er jo ikke alle børn, der må få slik, jeg heller ikke er fremmede jo. Så kan man lave sådan nogle små poser med Lego. Også til sådan nogle gaveposer, men nogle af de gaveposer kunne jeg også sælge for 50-100 kroner stykket. Gå ind på Marta.io. Jeg kunne lave sådan nogle gaveposer med, med en Anders Sandblad med en Marco TV etiket på. Og så sådan nogle, få sådan nogle stickers, sådan nogle klistermærker også, Marco TV klistermærker. Og så en lille pose med Lego, hvor der er min underskrift et eller andet på, man kan stille op på en hylde. Men klokken den er 10 morgen nu, jeg ved ikke rigtig hvad jeg skal bygge det her. Man kan ikke bygge, jeg gider ikke at bygge en bil mere. Så man kan ikke rigtig bygge noget af det her. Så jeg tror bare, jeg vil pakke det tilbage nu. Pakke det ned, men jeg har fået så lidt mere Lego. Det kan jeg gøre. Dansk, jeg skal lige lave en kort engelsk video, hvor jeg lige prøver at bygge den der bil her.